Hej, vægt! Så blev det august måned. Jeg håber, du er spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Men inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. De informationer, du mangler, kan du finde på mit website www.spirit-box.dk. Eller du kan kigge i teksten under videoen her, hvor du finder kursus, foredrag og alt muligt andet, jeg kommer til at deltage i den kommende måned. Når det er sagt, så lad os komme i gang med din læsning, kære vægt. Det er en måned, hvor der er knald på energien. Du har lige nu muligheden for at blive lykkelig, hvis du tør. Men det er lige det der med, hvis du tør, der godt kan spænde et ben. Vi har dig. Du dukker op som de fem svær. Der er noget, der konflikter i dig. Din mindreværds komplekser træder virkelig i kraft her i august måned. Og det kan godt sætte lidt en dæmper på din måde at formidle og kommunikere på. Når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, så får du stavenes ridder, som er på vej igennem ørkenen og på vej ud på den anden side. Du er altså ved at komme ud fra tørken. Du er på vej ud fra et lavt energifelt til et højere energifelt. Du er mindset, du har krudt i røven, og du er enormt lidenskabelig og passioneret. Men der er et stort, rungende men her, fordi dit selvværd og troen på dig selv bremser dig utrolig meget. For når jeg går ind og kigger på, hvad er det, du overser, så får du sværdenes dronning, og sværdenes dronning, hun kan tale om, at du måske helt klapper i, du måske bliver helt arrogant eller følelseskold, måske ovenikøbet helt stopper med at kommunikere, fordi du bliver bange. Bange for, at du ikke er tilstrækkelig, bange for, at du ikke er nok, som du er. Det der bare er essensen her, det er, at alt indikerer, at den her sag, du står i, uanset om det er arbejde, uddannelse, bolig, kærlighed, så står du over for et andet menneske, som du kan stole på. Fordi når jeg kigger på, hvad det er, du overser, så får du solen. Solen kommer med noget positivt. Det er bæret, der er fyldt op til randen med alle de gode følelser. Der er altså en her, der kan rumme dig for hele dig. Også for alt det, der er skidesvært at være i. En, der kan kaste lidt lys på dig, når tingene føles lidt svært. Og en, som der rent faktisk vil støtte og rådgive og vejlede dig i den proces, du befinder dig i. Kigger jeg på dit bevidsthedsplan, jamen så har du rigtig mange følelser involveret i den her sag. I det her menneske. I det her projekt. Og du er klar til at, eller mentalt er du klar til at give dig helt hen. Men jeg oplever bare en stor mur. En kæmpe blokering i, tør jeg nu? Hvad nu hvis? Ja. Men det er så simpelt her i livet, at hvis ikke vi gambler, så vinder vi ikke. Uanset om det er pengemæssigt, om det er kærlighedsmæssigt, om det er bolig eller arbejde. Hvis ikke vi gambler, så vinder vi ikke. Så hvis du vil vinde, kære vægt, så er du nødt til at spille. Og der er altid en sandsynlighed for, at du kan tabe.
Men det er bare ikke det, jeg ser, der sker i det her tilfælde. Det, der er utrolig vigtigt, det er, at du har dig selv med. Dit tema er The High Priestess, så det er utrolig vigtigt, at du har dig selv med i hele den her proces, og du lytter til din inderste stemme. Men samtidig med, at du skal lytte til din inderste stemme, så er du simpelthen også nødt til at kommunikere sværnes S. Du er simpelthen nødt til at sætte nogle ord på, nogle følelser på, hvad er det, der sker inde i dig? Hvad er det, du er bange for? Hvorfor er det, du trækker dig? Det her, det er jo noget, der gør dig glad. Det er noget, der får sommerfuglene til at spire i dit system. Men lige nu er det dig selv, der piner dig. Hvorfor? Så rådet er at lytte til sværnes S og sige, i stedet for at tænke alt det, der rent faktisk kunne gå galt, så kig på alle de nye muligheder, som du står over for med den her nye situation. Solen kommer altså og kaster noget klarhed på, men for at der kan komme noget klarhed på den her følelsesmæssige situation, så er du nødt til at komme i tale, eller din partner er nødt til at komme i tale. Der skal formidles nogle ting her, og det er ikke nemt. Men det kræver det. Når jeg trækker kort på, hvad skal du være særlig opmærksom på her i august måned, jamen så falder der flere kort ud. Du får kortet A Woman Holding a Hand, og Woman Holding a Hand kunne altså godt tale om, der er altså en kvinde her, som virkelig forsøger at bære dit hjerte. Det kan være en god veninde, det kan være en god ven, det kan være en kommende partner, det kan være en date. Men der er en, der forsøger at passe på dig i den her proces. Og så får du kortet A Temple Path. A Temple Path taler altså også rigtig meget om at lytte til dit inderste. Og være tro over for det, som der sker inde i dig. For der er jo ingen tvivl om, hvad du mærker her. De 10 bærer. Der, altså, du har muligheden for at blive lykkelig. Lige nu afholder du dig selv for at blive lykkelig. Så længe du nægter at tale, så mærker du heller ikke solen skinne på dig. Du er nødt til at åbne op. Men hvis du møder din partner den her situation med tillid, uanset hvor svært det måtte være, uanset hvor meget du føler, at du har tabt, hvis det er sådan, at du giver dine følelser til kende, så vil du altså opleve, at solen begynder at shine på dig. At tingene begynder at tage en væsentlig ændring. De 10 bærer, det er det, vi kalder lykkekortet. Det bliver næsten ikke mere positivt. Det er det perfekte parforhold. Det er følelsen af, jeg har det. Jeg har det virkelig godt. Det kan ikke blive bedre end det her. Men for at du kan indgå det her partnerskab, uanset om det er over for dig selv, over for en partner, eller om det er en arbejdssituation, så er der altså nogle kort, der skal lægges på bordet, og det kræver, at du kommer i tale. Og så længe du ikke vil tale, så afholder du også dig selv fra at få familien, fra at få din drømme, fra at blive lykkelig. Et godt råd til vægten lige nu, det er at tage handling. Tag handling. Når du tager handling, så vil dine ønsker gå i opfyldelse, de 9 bærer. Når du tager handling, så vil dine ønsker gå i opfyldelse. Så har du altså mulighed for synergi for august måned.
sidst, men ikke mindst, så har jeg trukket et kort til dig fra Tromborgs styrekort. Og du har fået kortet Støren, Kongelighed og Gammel Visdom. Støren som totem, som kraftdyr, den viser, at mennesker fungerer bedst på basis af de følelser, som de bærer i hjertet. Så det er utroligt vigtigt, at du er tro over for dit inderste. De arbejder ud fra deres hjerteceller, så det handler om at bruge intuitionen. De er klart seende, og de har ofte klavoyante evner, enten aktive eller latente. Disse talenter gør, at størens mennesker ser opmærksom over for farer, der måtte ramme dem, eller de mennesker, de har omkring dem. På grund af deres klare opfattelsesevne og sensitivitet, har disse mennesker evnen til at sige og gøre ting, som skærer lige ind til sagens kerne hos deres venner og fjender. De er kraftfulde at have som venner. Men hvis de føler, at du har svigtet dem, så kan de vende hele deres energi imod dig. Støren vidner om lidt gammeldags opdragelse, hvor der er tale om respekt for de gamle dyder. De respekterer og er opmærksom på skønheden i naturen, kærligheden og alt det der med at leve i et respektabelt liv. En gang imellem er du lidt for autoritetstro, så kan det begrænse eller sænke dig i de mål, du gerne vil opnå. Du har et ægte mod og en indre styrke, når det virkelig gælder. Det er den energi, du skal bruge til at forene den åndelige og fysiske verden i dig selv. Det gode råd, hold balancen i energierne. Du har altså muligheden her for at vinde hele lotteriet. Men kære vægt, det kræver, at du satser. Er du klar til at satse? Er du klar til at vinde? Det er det, der er det reelle spørgsmål. Tag handling og se magien ske. Det var de ord, jeg havde til dig for august måned. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det gør mig så glad. Smid endelig en kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, hvordan den her video resonerede til dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej.